Hej alle sammen. Jeg hedder Esben, og jeg håber, at I har sat jer godt til rette og er klar til en lille hyggestund her sammen med mig. Jeg har sat mig herned i min magiske garderobe, hvor jeg rigtig godt kan lide at sidde og læse eventyr for mine børn. Jeg sidder nede i garderoben, fordi vi tror lidt på her, at når man læser et godt eventyr op hernede i garderoben, så kan det jo være, at det eventyr faktisk lige pludselig kan blive virkeligt. Det kan man i hvert fald vælge at tro på, fordi der er jo eventyr rundt omkring os over det hele. Man skal bare lige se dem. Og når jeg nu snakker om noget, der kan blive virkeligt, så er det også lidt aktuelt i forhold til den historie, som vi skal læse i dag. Fordi den hedder nemlig Min Helt er dig, og det er en bog, der handler om, hvordan børn kan bekæmpe corona. Og corona er jo altså faktisk rigtig, rigtig virkeligt, så det er et eventyr, som også handler ret meget om virkeligheden. Det er sådan, at den handler nemlig om, hvordan coronaen den påvirker børn rundt omkring, ikke bare i Danmark, men i hele verden. Det er sådan, at børn og voksne fra ca. 104 lande har faktisk været med til at skrive den her bog. Så Røde Kors og Red Barnet og nogle andre forskellige organisationer har gået sammen om at samle alle de her mange historier, og så de skrevet en fælles historie og udgivet den her bog, som altså hedder Min Helt er dig. Det er en historie for og af børn rundt om fra hele verden. Inden vi går i gang med at læse bogen her, Min Helt er dig, så skal jeg jo altså have en, jeg kan læse højt for, som sidder lige her hos mig, og det er min lille ven og datter, Alberte, som kommer her og rigtig godt kan lide at sidde hernede i eventyrgarderoben sammen med mig. Er det ikke rigtigt, skat? Ja, du kan. Og så håber vi altså rigtig, rigtig meget, at I har lyst til at lytte med derude og får en rigtig hyggelig stund her. Måske gerne sammen med nogle voksne, jeres forældre eller nogle andre voksne, der kan sidde og høre med, for de er også rigtig, rigtig velkomne. Og så kan man nemlig snakke lidt om, hvad historien den egentlig handlede om bagefter, fordi det er altid godt lige at forvente, hvis der er nogle ting, der er svære at forstå, eller man har lyst til at snakke om og brug for at snakke om. Så kan man gøre det med nogle voksne, når man har hørt historien her. Er du klar, Michael? Ja. Fedt, for jeg er faktisk også klar. Du har aldrig hørt den her historie før, så det er helt nyt for dig. Ja. Og det er faktisk også rigtig nyt for mig. Er det en elefant, der er der? Det er en elefant. Mm-hmm. Min helt er dig. Saras største helt er hendes mor. Fordi hun er den bedste mor i hele verden. Og fordi hun er den dygtigste videnskabskvinde i verden. Men ikke engang Saras mor kan finde en kur mod coronavirusen. Hvordan ser corona ud? Spørger Sara. Coronavirusen er så lille, at vi slet ikke kan se den, siger mor. Men den kan sprede sig fra syge mennesker, når de hoster og nyser, eller hvis de rører mennesker eller ting. Hvis man bliver smittet, så får man feber og hoste, og man kan få rigtig svært ved at trække vejret. Så vi kan ikke bekæmpe den, fordi vi ikke kan se den, spørger Sara. Jo, vi kan godt bekæmpe den, siger Saras mor. Det er derfor, det er vigtigt, at du er forsigtig, Sara. Fordi virus rammer alle slags mennesker, og alle kan hjælpe med at bekæmpe den. Børn er helt særlige, og de kan også hjælpe. Du skal være forsigtig for os alle sammen. Så jeg har brug for, at du er min helt. Sara ligger i sin seng om aftenen og føler sig slet ikke rigtig som en helt. Hun er faktisk lidt urolig. Hun ville gerne i skole, men skolen holder lukket. Hun savner at være sammen med sine venner, men det er ikke sikkert. Sara ville sådan ønske, at virusen ikke gjorde hele verden bange. Helte har superkræfter, siger hun til sig selv, da hun lukker øjnene for at falde i søvn. Hvilke kræfter har Jamun? Pludselig hører hun en venlig stemme hviske hendes navn i mørket. Sara! Hvem siger noget? Siger Sara tilbage. Hvordan kan du være en helt, Sara? Spørger stemmen hende. Hvis jeg nu kunne fortælle alle børn i verden, hvordan de skal passe på sig selv, så de kan passe godt på alle de andre, svarer Sara. Er der noget, du mangler? Spørger stemmen. Ja, jeg kan godt bruge en, der kan flyve. Nogen med en stor stemme. Og nogen, der kan hjælpe. Med en susende lyd
dukker det mest fantastiske væsen op i månelyset. Hvem er du? Gisper Sara. Jeg hedder Ario, svarer væsenet. Jeg har aldrig set en Ario før, siger Sara. Jeg har været der hele tiden, siger Ario. Jeg bor i dit hjerte. Du har jo vinger, udbryder Sara. Vi kan flyve ud til alle børn i hele verden og fortælle dem om coronavirus. Jeg kan være en helt. Men vent, Ario. Er det sikkert at rejse, når coronavirusen er derude? Nej, kun sammen med mig, Sara, siger Ario. Intet kan skade dig, så længe vi er sammen. Sara hopper op på Arios ryg, og sammen suser de ud af værelsesvinduet og ud på den sorte nattehimmel. De flyver direkte mod stjernerne og hilser på månen på deres vej. Hej, måne! Hvad står der der? Der står covid-19 på en tegning, hun har tegnet, og mens hun sidder på dragens ryg. Hvad er det? Covid-19, det er et andet ord for coronavirus. Okay. Nu er solen ved at stå op. Sara og hendes Ario lander i en smuk ørken ved pyramiderne, hvor en lille gruppe børn leger. Børnene vinker og råber begejstret til Sara og hendes Ario. Velkommen, jeg hedder Salem, udbryder en af drengene. Hvad laver I her? Ja, undskyld, vi ikke kan komme tættere på. Vi bliver nødt til at holde 2 meters afstand. Det er derfor, vi er her, svarer Sara. Jeg hedder Sara, og det er Ario. Ved I, at børn kan passe på deres naboer, deres venner, deres forældre og bedsteforældre, så de kan undgå coronavirusen? Vi skal bare... Ja, vaske vores hænder grundigt i sæbe, siger Salem med et smil. Det ved vi godt, Sara. Vi hoster også i albuen. Og vi vinker til folk, i stedet for at give hinanden hånden. Vi prøver også at blive indendørs, men vi bor i en by med rigtig mange mennesker, hvor ikke alle bliver hjemme. Måske kan jeg gøre noget, siger Ario. De kan ikke se coronavirusen, men de kan se mig. Hop op, men sæt jer lige ved hver jeres vinge. Der er mindst 2 meter imellem dem nemlig. Ario flyver over byen med Salem og Sara på hver sin vinge, imens han råber og synger til alle børnene på gaden. Skøn jer! Fortæl jeres familier, at vi alle er mest sikre inden døre. Vi passer bedst på hinanden ved at blive hjemme. Alle er imponeret over sangen, og de vinker tilbage til Ario, mens de går hjem til deres huse. Ario flyver højere og højere op på himlen. Salem griner højt af glæde, da en flyvemaskine passerer dem. Alle passagererne ser dem igennem vinduerne og vinker. Ja, snart kan folk ikke rejse mere for en tid, siger Salem. Lande over hele verden lukker grænserne, og vi skal blive, hvor vi er, sammen med dem, vi elsker. Det føles, som om alting er forandret, siger Sara. Det gør mig bange nogle gange. Det kan tit føles skræmmende og forvirrende, når tingene forandrer sig. Sara, siger Ario. Når jeg bliver bange, så trækker jeg vejret helt langsomt. Og så sprutter jeg med ild. Ario blæser en stor ildkugle. Hvad med jer? Hvad gør I for at finde ro, når I bliver bange? Spørger Ario. Jeg plejer at tænke på nogen, der får mig til at føle mig glad, siger Sara. Også mig. Jeg tænker på alle de mennesker, der passer på mig, som mine bedsteforældre, siger Salem. Jeg savner dem. Jeg kan ikke give dem et kram, fordi jeg kan komme til at smitte dem med coronavirus så. Og normalt så besøger vi dem hver weekend, men ikke lige nu, fordi vi skal passe ekstra godt på dem. Nå, ringer du så til dem? Spørger Sara, sin nye ven. Åh ja, siger Salem. De ringer til mig hver dag, og jeg fortæller dem om alle de ting, vi laver derhjemme. Det føles rigtig rart, og de synes altså også, det er hyggeligt. Det er normalt at savne dem, vi elsker, når vi ikke kan se dem, siger Ario. Det viser, hvor meget vi holder af dem. Hør, ville det ikke være dejligt at møde nogle flere helte? Jo, tak, siger Sara og Salem i kor. Dejligt. Min ven Sasha har en helt særlig superkraft, siger Ario. Afsted med os. Sasha?
Sasha. De dykker med vinden ned til jorden og lander ved en lille landsby. En pige plukker blomster ude foran sit hus. Hun ser Arjo med børnene siddende på vingerne og smiler bredt. Arjo, siger hun. Vi skal holde 2 meters afstand, så jeg kaster lige et kram til dig. Hvad laver I alle her? Åh, jeg føler dit kram, som var det et rigtigt kram, Sasha, siger Arjo. Jeg elsker, at vi kan bruge ord til at vise, at vi holder af hinanden. Har du ikke lyst til at lære mine venner din superkraft? Hvad er min superkraft? Spørger Sasha. Da en fra din familie blev syg, så blev du hjemme. For at være sikker på, at du ikke smitter andre med coronavirus, siger Arjo. Åh ja, det er rigtigt. Min far er syg, og han bliver i sin seng lige indtil han er blevet helt rask, siger Sasha. Men det er okay, for jeg spiller spil med min bror. Og vi bager, og vi går ture i haven og spiser sammen. Vi danser og laver gymnastik. Vi læser også bøger, og jeg lærer stadig en masse hver dag, selvom jeg savner at være i skole. Det var lidt mærkeligt kun at være hjemme til at starte med, men nu føles det ret normalt. Det er ikke altid nemt, Sasha, siger Arjo. Du finder måder at have det sjovt sammen med din familie derhjemme. Og ved du hvad? Det gør dig til en helt. Men skændes I så slet ikke i din familie? Spørger Salem. Okay, vi skændes ind imellem, siger Sasha, men vi bliver nødt til at være ekstra tålmodige og ekstra forstående og endnu hurtigere til at sige undskyld. For det er en ægte superkraft, fordi det får alle til at have det godt. Jeg har også brug for at være alene en gang imellem. Jeg elsker at danse og synge alene, men jeg ringer tit til mine venner. Men Arjo, hvad med dem, der er langt væk hjemmefra eller slet ikke har noget hjem? Spørger Sara. Godt spørgsmål, Sara, siger Arjo. Lad os da lige flyve ud og finde ud af det. De siger varmt farvel til Sasha og letter endnu en gang. Luften er blevet dejlig varm. Hvad siger du? Flyver han? Ja, han sidder på vingen, ikke også? De sidder på hver deres vinge med 2 meter imellem sig. Luften er blevet dejlig varm, og da de efter en kort flyvetur lander på en ø, omringet af det blå hav. Her ser de en lejr fyldt med mennesker. En pige ser dem og vinker fra god afstand. Hej Arjo, hvor er jeg glad for at se dig igen, siger hun. Vi skal prøve på at holde afstand, så jeg taler lige til dig herfra. Og jeg glæder mig meget til at hilse på dine venner. Mit navn er Leila. Leila. Hej Leila, jeg hedder Sara, og det her det er Salem, svarer Sara. Det ser ud som om du beskytter dig selv imod coronavirusen. Hvad gør du ellers? Vi vasker hænder med sæbe, siger Leila. Hoster du også sådan her i albuen? spørger Salem. Vil du ikke lige vise, hvordan en gang til? Spørger Leila. Og Salem viser igen, hvordan. Vi prøver alle sammen at være stærke, men der er altså noget, der bekymrer mig rigtig meget, siger Leila. Kan jeg godt snakke med jer om det? Jeg hørte, at nogen er blevet smittet og døde af coronavirusen, og det gør mig meget bange. Er det rigtigt, at man kan dø af coronavirus? Arjo sukker dybt og sætter sig ned på sin enorme numse. Ja, små helte. Det er meget mærkeligt, siger Arjo. Nogle mennesker bliver slet ikke syge, mens andre mennesker de bliver meget syge. Og nogle dør faktisk. Det er særligt gamle mennesker og mennesker, der allerede er syge, som nemt kan blive endnu mere syge. Derfor skal vi passe ekstra godt på dem. Nogle gange, når man er meget bange eller føler sig meget utryg, kan det hjælpe at forestille sig et trygt sted. Har I lyst til at prøve det sammen med mig? Ja, svarer Sara, Salem og Leila. Og Arjo beder børnene om at prøve at lukke øjnene og forestille sig et sted, hvor de føler sig helt trygge. Tænk på et minde eller en tid, hvor I har følt jer helt trygge, siger Arjo. Han spørger dem, hvad de ser, hvad de føler, og hvordan der faktisk dufter i deres trygge verdener. Han spørger, om de gerne vil invitere nogen med til det trygge sted, og hvad de kunne tænke sig at tale om.
Hver gang I føler jer bange eller kede af det, så kan I altid lukke øjnene og finde jeres trygge sted, siger Arjo. Dette er jeres superkraft, og I kan dele det med jeres venner og familie. Og husk på, at jeg holder af jer, ligesom mange andre mennesker også gør. Det hjælper os. Vi kan alle passe godt på hinanden, siger Leila. Rigtigt, Leila, siger Arjo. Vi kan passe på hinanden, uanset hvor vi er. Har du egentlig lyst til at komme med os på den sidste del af vores rejse? Leila vil gerne rejse med Arjo og hendes nye venner. Sara er glad for, at Leila rejser med, for hun ved, at vi nogle gange må hjælpe hinanden. De flyver afsted uden at sige noget til hinanden. Men Leila ved alligevel, at de allerede er blevet gode venner. Den var god. Den er faktisk ikke færdig. Nå. Heldigvis. Ja, heldigvis. De skal ud på deres sidste del af rejsen, ikke også? Langsomt nærmer de sig nogle sneklædte bjerge, og Arjo lander i en lille by. Et par børn leger ved en bæk. Arjo! Råber en af dem og vinker. Hej Kim, siger Arjo. Alle sammen, jeg vil gerne have, at I møder nogle af mine venner, som har været smittet med coronavirusen, og som nu er blevet raske igen. Ej, hvordan var det? Spørger Salem. Jo, jeg hostede meget, og jeg havde også feber. Jeg var også rigtig, rigtig træt, og jeg havde slet ikke lyst til at lege i nogle dage, faktisk, siger Kim. Så jeg sov en hel masse, mens min familie passede godt på mig. Og nogle af vores forældre og bedsteforældre, de måtte på hospitalet, hvor lægerne og sygeplejerskerne var rigtig søde, og alle i byen hjalp os. Efter et par uger, så havde vi det alle sammen godt igen. Jeg er Kims ven, siger en dreng. Og selvom Kim han blev smittet med coronavirus, så er vi stadigvæk rigtig gode venner. Også selvom vi ikke kunne ses og lege sammen. Jeg har ikke holdt op med at kunne lide ham. Og nu er vi glade for, at vi kan lege sammen igen. Noget af det vigtigste, venner kan gøre, er at passe godt på hinanden, siger Arjo. Også selvom det betyder, at man ikke må ses i nogle dage eller nogle uger. Det kan vi godt gøre for hinanden, siger Leila. Og snart kan vi alle sammen lege igen og komme i skole igen, sådan som vi plejer, siger Salem. Det er blevet tid til at tage hjem af. Og tid til, at Sara må sige farvel til sine to nye venner. De lover hinanden, at de aldrig vil glemme deres fælles, helt eventyrlige rejse. Sara er trist over, at de nok ikke kan se hinanden i et godt stykke tid. Men hun får det bedre, da hun husker, hvad Kims ven havde sagt. Selvom du ikke kan være sammen med dine venner, så kan du sagtens stadigvæk holde af dem. Arjo flyver dem alle sammen hjem og venter på, at Sara falder i søvn på sit værelse, inden han flyver væk igen. Kan vi gøre det samme igen i morgen? Spørger Sara, lige før hun falder i søvn. Ej, Sara, fra nu af skal du være sammen med din familie, siger Arjo. Husk på vores eventyr, og husk, at du kan passe godt på dem, du holder af, ved at vaske hænder og blive hjemme et stykke tid endnu. Jeg er aldrig ret langt væk, og du kan altid finde mig på dit trygge sted. Du er min helt, hvisker hun. Du er også min helt, Sara. Og du er en helt for alle dem, der elsker dig, svarer Arjo. Sara falder i søvn. Og da hun vågner op næste morgen, så er Arjo fløjet. Så hun lukker lige øjnene. Og så finder hun sit trygge sted for at snakke med ham. Mens hun tegner en tegning om alt det, hun har oplevet og lært på nattens flyvetur. Hun løber ned til mor med tegningen for at fortælle hende de gode nyheder. Vi kan hjælpe alle mennesker med at passe på, mor, siger hun. Jeg har mødt så mange helte på nattens eventyr. Åh, Sara, du har helt ret, siger mor. Der er så mange helte, der beskytter folk mod coronavirusen. Fantastiske læger og sygeplejerske. Men du minder mig om, at vi alle kan være helte. Og min allerstørste helt, det er dig. Åh, den var god. Var den ikke god, mand? Jo. Ja. Og ved du hvad? Min allerstørste helt, ved du, hvem det er? Nej. Det er dig. For vi må passe på hinanden, og så må vi håbe på, at
det her coronavirus, det snart stopper. Smutter. Håber, I lyttede med, og I hyggede jer, og pas rigtig godt på hinanden. Vi ses! Hej, hej.